Hvad inspirerer dig til at skrive manus? Det gør en film, der hedder Into the Wild, som er baseret på en rigtig historie, altså en sand historie, tilbage i starten af 90'erne, som er instrueret og skrevet af en skuespiller og instruktør, der hedder Sean Penn. Og det er en fortælling om den her unge mand, der rejser ud i verden og i et oprør med sine forældre, og for at finde ud af, hvem han selv er. Så det er sådan inspirationskilden. Ja. Og hvor mange forventes at komme til at se stykket? Altså jeg håber på, at der bliver fuld hus, og det vil så sige, at der gerne skulle komme omkring 150 stykker til hver forestilling. Vi har 4 forestillinger, så det er mange, men jeg kan da allerede røbe nu, at der er næsten gennemsnitligt 50-60 personer per dag, eller per forestilling allerede nu. Okay. Var du så alene om at skrive stykket? Ja, det er noget, der egentlig foregår bedst, hvis jeg sidder med mig selv, og så sender jeg det ud til de andre lærere, og så kigger de igennem og kommer med kommentarer. Og så skriver jeg videre på det, de har sagt, hvis vi kan blive enige. Det er ikke altid, vi kan det. Og var det egentlig udfordrende at skrive det? Ja. Var det svært? Jeg har gjort det rigtig mange gange, så det er en udfordring at komme i gang og få bygget manuskriptet op, som jeg gerne vil have, at det skal bygges op. Men i det øjeblik, at man har en historie i forvejen, så er det faktisk ikke så svært. Og jeg synes, det er et fedt arbejde. Og hvor lang tid tog det egentlig at skrive manus? Det har taget indtil videre, fordi bliver aldrig, når man også er instruktør, så bliver man aldrig helt færdig med det, fordi det blev først færdigt i det øjeblik, at vi lavede den første forestilling. Men indtil videre har jeg brugt en 10-15 timer på det. Okay. Det er faktisk ikke så lang tid. Altså store manuskripter, det kan godt tage en uge, sådan sammenlagt. Og hvorfor valgte I lige præcis at bruge ulige numre og sange? Fordi at det er et stykke, der handler om unge mennesker. Det er et stykke, der handler om unges kærlighed, deres forståelse af verden, deres måder at opfatte og sanse verden på. Og der synes jeg, ulige numre, det passer fantastisk godt ind, også som til at understøtte forestillingen og teksten. Og så har vi gjort det sådan, at nogle af teksterne, de stammer direkte fra filmen og er skrevet ind i det her manuskript. Men der er også nogle af teksterne, som jo både foregår som sang, men som også er skrevet ind i tekst, eller ind i manuskriptet, ikke? Så det er sådan et stort, hvad skal man kalde det, patchwork, sådan et tæppe bestående af mange forskellige ting, der er blandet sammen. Ja, så har vi plads for det. Fint, tak for det. Selv tak.